Velkommen tilbage til kanalen. Det er juli 2025, og vi har købt en VVLT. Vi hentede den på Sjælland, så vi tog toget derover. Så kørte den hjem på noget blæsende dag, men det gik nu fint alligevel. Se! Åh, nu drejer den væk. Første folkevogn vi møder, og han hang ud af vinduet for at hilse på os. Det var dejligt. Det er vores plan at køre i denne bil på sommerferien, så vi har lidt travlt. Der er et stort rum i bagagerummet, som skal laves om til camper, og vi starter med at fjerne adskillelsen op til førerkabinen. Det næste vi sætter gang i er at lave en sengeplatform, hvor vi har mulighed for at have garage under. Og det bliver sådan en slags udtræk, så vi får fuld længde i sengen. Jeg er for lang til at sove på tværs, så vi er nødt til at sove på langs. Og så er vi klar til at tage første tur, og denne gang vælger vi Kongeudsigten her på Fyn. Vi nyder at være afsted på den her måde og bliver bekræftet i, at vores plan for opbygning af camperen bliver helt rigtigt. Så det glæder vi os til at blive færdige med. For at kunne bruge bilen sådan som vi har planer om, skal hele adskillelsen til førerkabinen fjernes. Et stort rum over førerkabinen, vigtighylden, hvor alt det vigtige ligger. Kim går i gang med at lave køkken. Det her bliver en version 1 af vores indretning. Vi har planer om at skal bruge bilen hele året, så vi skal have den efterisoleret i vægge og loft. Og lige nu er der slet ingenting i gulvet, så der skal også isoleres, men på et senere tidspunkt. Vi lægger et vinylgulv, så det er nemt at holde. Vi har lavet plads, så vi kan have et porta potty med. Det bliver virkelig dejligt. Vi venter på batterierne, så vi kan få installeret strømsystemet og har derfor udsat afrejsedagen. Men nu bliver vi også færdige til at tage på sommerferie. Vi har et løst gaskomfur med til at lave mad på. Ved siden skal vi have det installeret fast i køkkenet. Med de vendbare sæder kan vi bruge førerkabinen som spisestue og til ophold i det hele taget. Sæderne var nogle vi havde stående, men med tiden vil vi have nogle gode sæder at sidde i. Her kan I se forlængerpladen, som gør at sengen bliver fuld længde. Den får lige et par skruer, så pladen sidder fast, og dem skal vi også bruge til at holde pladen fast, når vi kører. Men så er der fuld længde soveplads. Bilen er en VVLT fra 1987 med ca. 70 heste, så det går ikke stærkt, men det passer fint til os. Vi giver hende navnet Genie, inspireret af lampeånden, der siger, at alt kan ske. Hun får nye dæk, så vi kan leve op til lovgivningen i forhold til vinterkørsel. 215/80 15 tommer General Grabber dæk, så vi kan stå godt fast. Hun skal jo holde mange år endnu, så Vestfyns Undervognscenter får lov at give hende en god gang undervognsbehandling. De kan anbefales. Så går vi lige ud og ser, hvad Kim har gang i. Med Genie. Han er ved at lave fyr. Fyr med fyr deroppe.
diesel dernede. Lige nu står der en blæser derinde og kører, fordi det er snevejr. Og så arbejder han herinde. Står han her på værkstedet, der var her arbejder. Det er den lille elektriker. Vi kan også lige prøve at kigge ind i dine. Skulle have lidt ekstra strøm på, så vi har taget el ind gennem vinduet. Og ellers så er vi jo her. Skal jeg lige have skoene her. Ej, der er dejligt varmt herinde. Så har vi sengen her. Sengen der, og dernede på toilettet normalt. Og her har vi indsugning til fyret. Og så har vi sæderne her. Og hundenes puder dernede. Så her får vi da meget god tur i den. Kommer selvfølgelig en pakke lige inden vi skal afsted. Så vi skal lige arbejde hele natten. Så kom vasken i. Og så skal vi have en spand dernede til afløbet. Men fedt med vask. Vi køber et 12 volts køleskab, et Hyfridge 85 med 86 liters kapacitet og inklusiv 10 liter frys. Vi installerer en taglume ventilator, så vi kan få luft både ind og ud. Det bliver virkelig dejligt. Jeg har fået en drone i fødselsdagsgave, og vi ser frem til en masse fine dronebilleder i kommende videoer. Så nu er vi klar til at tage ud på tur, få en masse gode oplevelser, ud og opleve verden, opdage paradiset i Dune, hvor alt kan ske.